Nå, vi spiller på min server nu, fordi vi gider ikke griefes eller noget som helst i den stil. Vi gider ikke griefes eller noget som helst i den stil, så... Så vi har valgt hans stil. Du har også taget min, men det gad han. Nej, så må vi den her vej. Og vi har nogle starter, så I kan ikke sige noget til ham, at det slutter noget, fordi det er det, vi har. Ja. Yeah. Vi er awesome, er vi. Vi skal begynde at hakke noget træ. Og lige lidt inden for min kanal, den bliver måske halv engelsk, halv dansk. Så. Det bliver hans kanal. Fordi jeg har nogle engelske venner, jeg gerne vil spille med og optage med og sådan noget. Sådan de har også deres egen YouTube og alt muligt. Ja, det er godt nok en meget populær YouTube. Ja, 7 er den højeste. 7 det er den højeste. Eller jeg har faktisk en med 14. Wow. Eller jeg kan ikke huske, hvor meget det er, han har. Wow. Nej, nu skal jeg ikke se det. Nu mækler også en op, eller? Nej, der er ikke. Nej, så lad være med at snakke. Nej. Det er mækker mig. Det er mig. Mikkel, han er vores private commentary man. Man. Jeg det er sådan noget, Martin kun har. Jeg lige vil se en video. Martin, de seje dreng. Hvilken seje dreng? Fed dreng. På den fede måde. På den fede måde. Fede dreng. Og det kan være, vi får nogle gæster ind på den. Det kan være, vi får. Ja, så Mikkel. Han gider bare ikke spille. Ja, måske Martin fra Aulemin. Eller lille Martin. Også. Eller... Jorta måske, hvis han på et tidspunkt vil. Ja, hvis han gider at tage sammen til at prøve tækket. Igen. Han er mega dårlig. Så irriterende, han ikke gider. Han er så god til at designe. Men han gider ikke mine, og selv Minecraft er helt skabt for mine. Ja, han spiller creative, som ja, der i begyndelsen var der slet ikke creative. Nej, der var der too many items. Nej, i hele begyndelsen var der slet ikke nogen mods til jo. Så må det være kedeligt. Der var også kun nogle få mobs og sådan noget. Den første mob, var det Creeper? Nej, det tror jeg ikke. Creeper kom bare til en senere. Creeperen, det er den officielle mob. Jeg tror, zombie var der. Ja, jeg tror, det var zombie. Jeg tror, der var mere lidt, der var mere lidt mods i starten. Jeg tror, det var zombie-skeleton. Og så tror jeg, det... Så kom edderkop. Så kom spider-jogget. Nej. Jeg ved det ikke. Squid, den er i hvert fald været der lige. Har den ikke? Jeg ved det ikke, jeg har ikke spillet det så meget. Nej. Jeg fik det først, da den var opdateret til 1,2,5. Shit. Det ved du også godt. Ja, det er godt. Vi spillede jo den cracked version før. Cracked. Åh, det kunne egentlig godt være, at jeg skulle have sat en blog ind, der gør, så vi kunne sætte home. Har du ikke det? Nej. Jeg har sat worldedet ind. Ellers har jeg ikke sat noget andet. Fuck, det er noget dumt noget, du er. Du er en dum en. Nej, jeg kan sgu ikke sætte. Til næste gang, der skal du have sat home. Ja, og spawn. Der skal du have sat. Jeg kunne lige bare sætte spawn og home, så kan vi bare have spawn der, hvor vi finder. Der er rubber tree shower. Ja. Det minder mig om, jeg skal lige have... Og Death Pants er egentlig godt. Hvor fandt du rubber tree? Hvor er du egentlig inde? Der. Der var du. Jeg fandt dig. Au. Jeg har mistet halv du allerede. Så er der. Kan vi gå? Ja, Og ud på solnedgangen. Det er snart. Nu løber vi mod solnedgangen. Vi løber mod solnedgangen! Okay. Og så har jeg noget dejligt te. Noget dejligt te, jeg har drukket. Kamillete. Eller er det kamillete? Jeg har drukket min kaffe. Det er så bare ikke Nescafé. Nescafé. Hvem gider drikke kaffe? Kaffe smager dårligt. Hvem gider ikke kaffe, når man... Nej, det er fantastisk. Nej, det er kaffe. Kaffe smager. Kaffe smager fantastisk, når der er sukker i. Smager dårligt. Smager dårligt. Vi har sat bling. Uh.
Jeg skal egentlig lige have hørt en af mine engelske venner, om jeg skal reklamere for han, hun, server. Hans, hun, server, altså. Jeg kan fandme ikke finde ud af, om det er en dreng eller en pige. Jeg synes, hun lyder pigeagtig. Nej, jeg har ikke hørt hende. Bliver der sagt dreng, eller så bliver der sagt pige. He or she. Jeg har egentlig ikke hørt hende. Men jeg tror, ja, hun har, var det ikke hende, der havde der pigebillede inde på sin profil, inde jo. På Skype? Så er det nok jo. En pige, ikke? Jamen. Der bliver både sagt he og she. Og hvad så? Men det er måske fordi de lavede fejl. Han er jo ikke så gammel. Jeg aner ikke. Nej, personen er 12 år gammel. Altså pigen? Ja, eller hvad nu er. Vi kalder det for en pige herinde. Ja. Yeah. AAAAAH! A little girl. Hvad er der? Det var bare en skildesand. Jeg er ikke blevet angrebet af en mob endnu. Nej, men jeg er også nede i jorden lige nu. Ja, jeg er oppe ovenpå. Jeg kan ikke engang se det lige nu. Nej, det var de første lige blevet natten nu. Du! Lod! Nej, du! Bliv der, hvor du er, Martin. Lugt det dårligt. Er du ikke death point på? Nej. Ja, jeg kan ikke have sådan en lop på. Hvor var det, jeg gik hen? Det var hernede, jeg gik. Du gik hernede af. Sæt dog death point på for helvede. Nej, jeg sætter aldrig death point på. Det er dumt. Det er rigtig dumt. Nej. Det er noget, man skal have, når man spiller Tekken. Nej, det er det godt nok ikke. Ah! Sker det ikke noget? I har jeres Ivan, og hvad skal jeg kalde den? Det ved jeg ikke. Du må bestemme det. Det er egentlig godt vide. Ghosten. Go. Ghosts. Ghosts. My little ghosts. Det er så meget copyright på så mange. Wosh! Det er utroligt, man lægger på tidspunkt kalde Skyrim det pæneste spil. Skyrim? Ja. På tidspunkt var det det pæneste spil. Jeg bliver myrdet heroppe. Jeg bliver dræbt. Det er utroligt! Det er helt muligt! Helt ansigt, man sandt! Ja. At vidskaben vandt. Hvad? Det er utroligt. Helt magisk. Fantastisk. Nej, til hvad? Det var bare min mor. Ja, det var din mor, ja. Men nej, til hvad? Det var min mor. Nej, til din mor, eller bare? Så sagde hun, de spurgte sådan, vil du godt have din mor? Så sagde hun, nej. Verdens bedste kok. Din mor? Ja. Nej, det er min far, der er det. Og vi skal have en af mine livretter i dag. Vi skal have fisk. Nej. Skal vi ikke? Det skal vi. Ja. Det smager også skide godt. Og jeg er mega sulten nu. Hvad skal I have, mand? Vi skal have millionbøf med nudler til. Hvad vil han joke, Martin? Nej, det er det, hvad jeg fortæller. Fordi jeg er kommentarer, jeg er personlig kommentarer. Ja. En joke der sådan. Der var tre mænd, der skulle, deres koner var gravid. Den første mand, han siger, min kone fik et barn, og hun fik en bøf i aften. Så sagde en anden mand, Min kone fik tvillinger, og hun fik to bøffer i aften. Og så sagde den tredje mand, nej, min kone fik millioner bøf. Er jeg så god, den her? Du har en dårlig humor. Det er ikke engang os, der lavede. Det er jo en af, vi har fundet på. Hvor ved jeg, Josh Bus? Han blev kørt ned af en bus. Nej, det var det, der hedder Josh Bil. Åh, ja. Det var også der fandt på det. Jeg kan en helt vild masse med World of Warcraft. Jeg gider bare ikke til at sige over 1000. Du kan sige en af dem. Og jeg kan ikke dem alle sammen i hovedet, men jeg har dem på telefonen. Okay, så. Jeg er snart, min pickaxe er snart helt færdig, jeg kommer sådan meget sten. Du skal ikke headshot mig, dit åndssvage skelet. Headshot! Du skal holde dig væk, din åndssvage æderkop. Også headshot. Dig, zombie. Jeg kan se din navn, Martin. Nede fra jorden. Jeg kommer fra jorden. Jeg bliver spammet med mobs. Er du spammet med mobs, eller hvad siger du? Nej, spammet. Nej, det er det samme. Same thing. Og hvad hedder det? Daisy han har fået dark matter og alt muligt inde på den der ticket server, der vi spillede på. Er han stadig ved den samme base? Ja. Nej, det har han ikke, ja. Diamonds, nej, det har han ikke.
Jo. Nej. Hvis han var det samme sted, ikke? Ja. Så kan det umuligt passe, for jeg var inde i dag og se på det. Der var ja, jeg er Dark Matter, svær, og Dark der var Matter, ingenting ikke? Ved de kister der. Så er vi blevet griefet. Ja, der var nogen ting, men ikke den ret mange ting. Vi har Diamonds og Dark Matter og det hele. Nej. Jo, jeg har Diamonds på mig, og jeg har Dark Matter og ting. Nå, det lækker, Brune. Hvem er det, der bliver andre nu? Simon Vilkår Frydengård. Sådan, jeg kan væk med dig. Er der nogen, der vil snakke med dig? Nej, det var ikke nogen, der vil snakke med mig. Det var en, der kom online. Det var meget antiks. Hvor blev det, Martin? Nej, jeg snakker meget til, hvis du har klart dig. Nå, okay. Martin, skal vi bare bo her, hvor jeg er? Det er zombie. Skal vi bare bo her, hvor jeg er? Zombie. Asla, en zombie. Skal vi bare bo her, Martin? Over eller under jorden? Ja, det er jo over jorden. Godt. Jeg hader at bo under jorden. Det er jo noget til, når vi bor, når vi spiller på server. Ja, andre server. Ja. Fordi der ellers kunne være creeper. Selvfølgelig en af vores venner. Undead, undead. Eller en server, hvor vi har været heldige at blive admin. Det er faktisk sket ved mig før. Jeg er engang blevet admin inde på en ark reset på creative mode, så jeg også giver ud af det. Det var så også fordi, jeg var en af de første på serveren, så spurgte han, vil du være admin? Ja, hvorfor ikke? Den blev kedelig, fordi alle de griefede, som det var forbudt, og der var ingen til grief og alt muligt. De hackede den. Det var ikke sjovt. Hvor er du henne, Martin? Server hack. Kan du have, kan du hacke en server? Altså, jeg kan have ikke nogen server. Altså sådan med at få den stoppet helt, så den ikke kan åbnes. Nej, så den ikke åbnes igen, nej. Men jeg har faktisk nogen server, det er ikke ret mange tilbage, men i de tidligere versioner, ikke? Jeg har fået lavet sådan, at man ikke gør det i så mange server igen. Men i tidligere versioner, der kunne jeg komme ind på deres IP, og så kunne jeg gøre mig selv til admin, og gøre mig selv til... jeg kunne også, så stoppe jeg, du kunne godt den der box, man får frem, ikke? Jeg kunne få den box frem, sådan over internettet, ikke? Den der box, man får frem der til. Den kunne jeg få frem, så jeg kunne gøre mig selv til admin og sådan noget. Fedt. Ikke mere. Kan du ikke godt det? Jo. Du lyver. Nej. Sikker? Ja, 1000% sikker. Han lever altså. Hvorfor laver du så ikke en video ud på YouTube med det? Nej, fordi det virker ikke mere. Nej, men dengang. Fordi det var andre videoer. Jeg så en video på YouTube med det. Du kan selv gå ind og se det. Altså, se, du kan bare skrive how to hack a server. Med microserver. Ind på YouTube, så kommer der nogle øvrige videoer, ja. Kommer du over til mig, Mørten? Jeg er ved at få rubber. Eller... Sticky Racing, jeg har 21. Nej. Ændrer du lige til dag, eller... Nej, det blev til dag. Syne. Så er det mig, der ser syner. Hvad så du syner med? Ja, fordi det så ud som om lige skiftede i mit hoved. Åh, du har allerede 7 her. Nu har vi 28. Har du nogen, hvad hedder det... Flint? Ja, jeg har... Ja, der er 5 flint der i. Var der det? Ja. Ja. Og flint skal vi bruge til at lave macerator med. Ja. Men det er med at lave macerator nu. Har du sten? Ja. Det kan du ikke lige give mig noget. Det ligger i kisten. Nej, det gør det ikke. Ej. Det ligger i min... Du har dem på dig. Ja, vent lige nu. Jeg skal lige hakke det her først. Jeg skal du har dem på dig, dit fedt. Ja, slap af! Noget, jeg synes, du godt kan blære dig med, det er, at du er skolens bedste løber. Mig? Ja. Ja. Eller ikke skolen. Jeg ved nu ikke med skolen, men jeg ved med hvad var med A og B klassen. Nej, du er skolen, fordi... Ja, jeg tror ikke engang Abo fra 7. han kan løbe sådan. Altså, jeg, det er min er, at jeg kan løbe meget langt, uden at miste pusten. Altså, det er ikke fordi, jeg kan løbe særlig hurtigt igen. Mikkel løber hurtigere, end jeg gør. Langt og hurtigt. Mikkel løber hurtigere, end jeg gør, men jeg kan bare ikke løbe så langt igen, så. Jeg løber mega hurtigt. Okay, så laver jeg lige noget sten. Nej, jeg skal sgu da ikke lave sten for helvede. Men jeg elsker også, når de der gange der, hvor vi lever
når vi løber 400 meter løb rundt omkring der, ikke? Og så, jeg kan godt huske, ved du hvad, selvom du slog os sådan lidt ned i fart, ikke? Dengang vi lavede det der, ikke? Så kom vi alligevel på anden pladsen. Det var rigtig, dejligt. Ej, jo, jeg skulle bruge sten. Jeg har. Rigtig sten. Smooth stone. Hvad skal du bruge det til? Det skal jeg bare bruge. Det er noget, jeg godt kan lide. For jeg elsker at have sådan, at ting, de ikke bare flyver ud af en til mundsvigt. Står du for mine, eller gør vi bare det begge to? Ja, vi gør bare begge to. Okay. Kan vi lige så gøre? Indtil vi selvfølgelig får en quarry. Så gider vi ikke mine. Ja, jeg gider ikke til at lave en quarry. Gider du ikke quarries? Nej, fordi quarry, ikke? Det tager så lang tid, før de kommer ned, ikke? Og man kan meget hurtigt bare grave det selv. Plus jeg har... Og når man, så man endelig får rimmel tools, ikke? Så er det bare at trykke højreklik, og så har man millioner år. Det var sådan... Har du noget jord, jeg kan dække det hul med? Det... Hvor er jeg? Det er vendt forkert. Jeg vil så godt bygge, Martin. Jeg vil godt bygge huset. Okay. Så er du vores byggedesigner nu. Byggedesigner nu. Det kan være, at vi måske kan få lukket Jonathan til at komme ind og designe. Jamen, så skal vi nok lige have en masse ressourcer for, at vi kan bygge med. Ja, og så kan det være, at vi først skal til at have fat i ringene. Yeah. Ringenes herre. Jeg har faktisk aldrig set træerne i Ringenes herre. Jeg har set dem altså. Og hvad var det så, jeg ville lave? Det var... Jo. Jeg skal bruge jord. Ja, du skal nok få dit jord. Men jeg skal bruge jord nu, så hakker jeg bare noget her. Hvad laver du? Nå, hvorfor hakker jeg? Jeg havde for meget af det. Jeg skal bruge noget cobblestone. Kom, så hak noget cobblestone. Jeg har ikke mere på mig. Jeg har lige fået noget cobblestone ud af det stone, jeg havde. Hvad er det, du har lavet? Er det en elektrofurnace, eller? Nej, det er iron furnace. Nå, ja, en iron furnace. Det er også det, jeg mener. Men ja. Ja, det siger du hver gang. Du er det, jeg mener, du! Du har en masse åndsvælde undskyldninger. Det er ikke undskyldninger, eller det var det, jeg mener. Skal du bruge noget dirt? Værsgo, der er 7 stykker. Nå, det er jo næsten nok. Nej, det er nok. Du skulle prøve at få fat i det der... plugin med, at man kan kigge i andres inventory. Hvad the fuck gør man? Nå, kan man det der plugin, man har... Der gør, at jeg kan kigge jeg i... Jokkars, bror! Ja, tror jeg. Jeg skal bruge mere jord. Pejle bruger det også. Og det er den der server, du var inde på i går. Var det det? Har de den? Ja, de har det plugin. Du skal lave fucking en, du skal lave en anden af de almindelige blive, en anden almindelige crafting table blive. Ja, ja. Du skal bare bede om det, jeg har helt på mig. Jeg har aldrig lavet et. Ja, det er derfor, du er så dum. Jamen, jeg var om dig, så. Har jeg ret, Ivana? Har jeg ret? Ja, det har du. For jeg er klubber. Ja, Martin. Min IQ er størst. Nej. På nogle ting. Ja, på skole. Skole ting, ja. Ja, men godt nok kan det godt være, at det er IQ er størst, men det er altså også mest i skole. Hvad siger du, Martin? Det kan godt være, at din IQ er størst, men mine, hvad det hedder, det hedder... Min skills? Nej, min skills, så nej. Min, hvad nu det her, det hedder, det der... Ja, det gælder Counter-Strike, så ja. Så er det bedre end det. Men hvem er gælder? Altså, hvem er gælder af sport? Ja, der er du også sport.
du er god til det. Til afslappning. Jeg er skide god til afslappning. Lad os bare sige det sådan. Du er god til at sidde og... Machine block. Vil du prøve det, Mette? Ja. Yeah. Jeg gør, hvad jeg gør. Du skal ikke kalde mig en idiot. Idiot. Nej, jeg er ikke. Det har jeg da ikke sagt. Du sagde bare, at jeg ikke kunne kalde dig idiot, så kalder jeg det ikke idiot. Så kalder jeg det idiot. Du bestemmer ikke om mig, idiot. Et stykke kul. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Danser, eller tager vi den senere? Hvad? Går vi lynhurtigt efter at få en kondenser, eller? Ja, rimelig hurtigt. Det som vi kommer. Vi skal have rimelig hurtigt en kondenser. Det er noget af de første ting, man skal have. Jamen, når først vi får den, så kan vi lave alt næsten. Nej, så behøver vi næsten ingenting længere. Så gode er vi. Mig og Martin og Mikkel til sammen. Det er det ultimative tækkethold. Ja, men vi er alle sammen så syge til andrigt. Jeg er specialisten på Railcraft. Ja. Der har vi... Hvad hedder det? Equivalent Exchange. Og Mikkel, han er bare worker. Og jeg er også... Og vi er alle sammen ekstremt gode til... Vi er sådan set, vi er alle sammen... First Rail. Næsten er stort gode til alle. Så... Hvis der skal laves noget Railcraft, så er det mig. Er det... Equivalent Exchange, så er det ham. Og Mikkel, det er, hvis I skal have hjælp til noget. Han er sådan alt muligt, mand. Nej. Ja. Han er vores lille tjener. Nej! Vores lille bitte tjener. Han er højere end dig. Ja, men altså, der er det væk en lille bitte tjener. Men det var skidt. Det er Ivo! Du runder. Af din kæft. Det er også smart at være rundt. For så i stedet for sådan, til at løbe ned ad bakken, kan man bare runde ned ad bakken. Åh, hold da kæft. Det er sgu da mega smart. Har du kover? Kover? Ja. Ja, på mig. Jeg har ikke brændt det. Nej, men ellers tak. Jeg vil have brændt det nu. Er du det? Yay, jeg skal bruge kover. Jeg skal bruge ekstrem. Det kan være, vi lige skulle hurtigt lukke for ham. Jeg kan lige sætte homeblock ind på, så jeg kan gå ud og efter... Og så pauser vi imens? Ja. Jeg ved det godt. Okay, så vi ses, Ivaner, og hvad du end kalder dem. Vi ses, mine et eller andet. Adios, amigos. Hej, Ivaner. Og vi er tilbage, sikkert. Efter et stykke tid, endda. Hvad? Ja. Hvad sker der? Tre. Det er en bloggen ting. Jeg kan det. Jeg var ikke lige ved at se her. Hvor er det, jeg ser? Jeg burde have et bøfhoved. Nej, det virker ikke. Nej, det ved jeg godt. Så skal jeg have et sygt hoved. Skal lige se, om det virker. Yay! Kan du bruge mit hoved som workbench? Eller som, ja, workbench. Fedt. Crafting table. Kan du det? No. Kan du bruge mit hoved som crafting table? Nej, det kan jeg ikke. Prøv lige, jeg skal lige... Jeg vil vinde her. Det ville altså være fedt, hvis du kunne... Det kan jeg ikke. Så bare rende rundt med sådan en på. Så kan alle bruge dig som crafting table. Det er fucking sygt. Der er mange forskellige commands. Der er ekstremt mange. Vi kan prøve at vise dem af i en anden... I et andet... En anden video. Det er den for, du vil til det. Det er det, tak fordi jeg har for din inventory, Martin. Har du den på? Nej, den var med i det her. Nå, hvad er command? INV. Jeg vil putte den lige tilbage. INV, jeg har om INV. Jeg har så mellemrum navnet.
tak for bøffen. Hey, al min bøf, man, jeg skal bruge det. På det tilbage. Nej, har jeg. Du har også lige fået noget andet. Jo. Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke din bøf. Jeg har kun én bøf tilbage. Nej, nu har jeg fået den tilbage, ja. Jeg har kun én bøf tilbage. Hvor han har du mistet alle de bøf for? Det ved jeg ikke. Nå, det var dengang, der puttede det på hovedet. Du ikke slå dig selv ihjel. Det var dengang, der puttede det på hovedet. Nå ja, det er rigtigt. Jeg lige glemt, det mister mig jo af. Så skulle jeg have taget en af. Ja. Jeg har lige mistet. Du kan bare få halvdelen af min stack her. Jeg kunne bare gå ind i din ja, det kunne du, men det er det tusind gange nemmere. Nej, det er jeg ikke. Jo, det er. Du siger bare til, hvis du skal bruge 3. Jeg skal bruge det her slags træ. Har du noget af det her slags træ her? Det er fra noget jungletræer og rubber tree. Ja. Så nej, det har jeg ikke. For helvede. Eller jo, jeg kan lave 3 stykker. Efter, eller jeg kan lave 4 efter jeg har brændt det. Og sådan der. Kan du se mig? Ja. Jo. Den siger altid invincible. Invisible. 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 Jeg ved hvad jeg mener. Invisi. Nå, det var ikke sådan noget. Det var INVIS. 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 You're not invisible. Kan du se mig? Ja. Kan du se mig nu? Ja. Yeah. For helvede, så virker den jo ikke. Blind. Den virker så ikke. Ja, jo, jeg glemte bare at sætte på specielt spil. Du sætter den ikke på mig, for jeg ved ikke, hvordan ved du, hvordan man tager den af igen? Ja, yeah, unblind. Blind. 1, 2, 4, 2, 5, 3. Boom, jeg kan ikke se dig. Nu kan jeg. Jeg er blind. Nå, no. Aha. Unblind. Martin. 1, 2, 3. Så. Den får jeg det der invisible af. Nå, det er fordi vi er vi begge to er admins. Så kan vi se hinanden. Det er derfor. Så hvis jeg tog hoved eller hat på, så ville jeg være ekstremt fed. Så der kom flyvende blok igennem verden. Bæf! Ups, undskyld. Jeg glemte over PvP på. Det var det, vi kom fra. Vi mangler redstone. Ja. Hvordan er man for det der igen? Det ved jeg ikke. Gå ind og ud af banen. Invis. Ja, den eksisterede ikke. Help. Hold da kæft, der er 27 sider med commands. Det gider jeg ikke til. Jeg relogger lige. For at få det lort af. Oh, shun that. Nej, det er stadigvæk på. hvor skal vi have vores mine? Åh, græskar! Skriv kommentarerne, om I ved om det her, hvordan man fandme for det her er. Det finder jeg ud af lige, når vi er færdige. Det burde da virke, når man gik ind og ud. Det burde det jo, for det er jo kun en plugin. Den her, der behøver jeg ikke engang at skrive hat for på.
Det her kan jeg godt lide. Nu kommer der en græskar. Den hovedløse. Hvad laver du? vi skal bygge videre. Jeg skal lige se, om jeg kan finde ud af den her. Ja. Hvad var... Jo, vi skal godt finde noget redstone. Så skal jeg bruge iron pick. Lad være med at kramme mig. You gave me a hug. Nå, jeg skal finde... jeg har sat home her, så nu går jeg ud og finder... ansigt. Jeg glemte at sætte home. Sæt home. Okay, hvor var det, du gravede hen? Har du dækket det til, eller hvad? Nej, det var jeg bare sætte græs over det. Så har du også dækket det til. Nej. Der er vist stadig et lille hul tilbage, man kan se det ved. Ikke noget, jeg er bare ved at grave efter, der hugge branden. Okay, jeg er ved at mine. Jeg får noget jern. Jern, jern, gå din vej, fil vil ikke have dig. Diamonds, diamonds, kom igen. Hva? Jern, jern, gå din vej, ikke have dig. Diamonds, kom igen, du er vores. Skal ikke synge som prop. Hvad? Skal ikke lyde som en prop. Hvad mener du med det? Du lyder som en prop. Gør det ikke. Eller en kat, der bliver trukket i halen. Og hvis du ikke ved, hvad det betyder, så betyder det, at du lyder forfærdeligt. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Godt, så behøver jeg ikke sige det to gange. Jeg har fundet marble. Det har jeg fundet for et stykke tid siden. Lidt i den grotte der. Det skal vi bruge til at bygge med. Jeg har fundet en grøn. Brum brum. Giver den gas. Superhelt med sus i svinget. Du er pattebarn. Brum brum. Giver den gas. Brum brum. Giver den gas. Superhelt med sus i svinget. Brum brum. Gavallo. Har jeg virkelig alt vores kul på mig? Kan du ikke lige tage det? Kan du ikke lige tage det i min inventory? Jo, det kan jeg også. Bum bum, come on oh. Bum bum, giver den gas. Superhelt med sus i svinget. Bum bum, come on oh. Fuck, jeg synger godt og ingen der synger lige så godt. Oh, du skal nok også lige have kablerne. Inden det går galt. Hvis det nu skulle gå galt. Rubber, cover. Du skal ikke give mig det lort, Martin! Stop! Du får mit... Stop! Behold det. Du har fået mit træ. Jeg skal ikke bruge det træ, jeg skal komme på et andet træ. Du har fået de vigtige ting. Hvis jeg nu skulle dø. Er træ vigtigt? Nej, det skal du bare bruge. Det skal ikke bruge sin skid. Jo, det skal jeg så. Nej. Jeg har bestemt, du skal bruge det. Jeg skal ikke bruge til noget. Bug i skældet. Hop
Creeper, creeper, creeper. Hell a creeper. Anyone else who hates a creeper? Jeg kan godt lide creeper i PvP server. Åh, oh, jeg har fundet det blå. Nå, så er det ikke det røde den her gang. Det røde den hit. Så. Den. Vil du have det blå? Nej. Hvem skal så have det grønne? Skal Mikkel det? Eller skal du det? Nå, jeg er blå jo, ja, det var det jeg mente. Fejler, det er lige meget. Åh, men nu kommer jeg til at give dig alle mit træ. Du var lige lidt af det. Rom, rom, geringa, superhead. Det er fedt. Ja, hvad? Kunne I have inventory? Jeg fra en anden inventory. Mm. Så kunne du egentlig bare mine for altid, mens jeg bare står ved ovnen og putter det. Ja, faktisk. Eller omvendt, hvis det var det, vi havde lyst til. Ja, og hvis man har en red, hvis man har en red matter pickaxe, ikke? Så fortsætter de jo af i evighed. Og du kunne lave tools til mig, mens jeg miner. Eller omvendt. Og torches. Så bare sæt det i din inventory, og så sige det. Så tager jeg det. Og der skal jeg ikke noget. Måske senere, men ikke nu. Men jeg er ved, ser du det? Hva? Ja, det var noget med til Mega. Nå. Hvad ser han? Det var ikke noget, fik noget. Det er meget. Så han det ikke alligevel? Nej, han så det var ikke noget. Hvad var det? Det var i Naruto. Naruto-fan. Naruto-san. Fan. San. Peach, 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 on the street, vi skal lave en sang på et tidspunkt. Bare os tre, der laver en sang. Hello, you mother. Om pizza. En sang om pizza. En pizza. Sang om pizza, to sang om pizza. Giver du mig ikke den, Martin, at pizza det er godt? Jo, jeg elsker pizza. Extremt. Bare ikke så tit, jeg får det, men jeg elsker det. Jeg tror det er ikke så tit, men det smager ekstremt. Får det ikke særlig tit, men jeg kan se dig herfra. Er du nede under, eller er du oppe ovenpå? Jeg er oppe ovenpå lige nu. Plain Street. Shady. Jeg er ude. Der. Sådan der. Så skal jeg lige ind i din inventory igen. Du har ikke noget træ på dig. Kan du ikke lige putte noget træ i din inventory? Nå. Som nogle sticks. Men jeg er rimelig langt væk fra kisten der. Der er ingen torches.
Men jeg har ikke brug for Torse, det går nok. Ja. Hvad skal du? Jeg tror, jeg skal over hen. For at åbne lidt. For lige... Jeg skal ikke have noget, Martin. Lad være med. Jeg dør, hvis jeg dør med det, så du er det... Du skal bare skrive home, for helvede. Gider jeg ikke. Gider ikke til at skrive home og så back. Jeg vil hellere bare lige... finde din inventory og putte det i. Du har puttet det tilbage. Ja. Yeah. Hvorfor? Fordi jeg er sej. Creep? Oh shit, der er mange. Har du spawnet creeper ind, eller hvad? I din drømme, ja. Der er 7 creeper. 6, 7, 8 creeper lige der. Rimes. Der skal jeg i hvert fald ikke ind. Ikke uden nano eller quantum armor. Eller diamond armor. Eller nano armor. Hvem? Åh, det var dig. Eller bronze armor. Ja, kommer lige om lidt. Skal du noget at spise, eller hvad? Nej, jeg skal handle. Kan vi ikke stoppe for nu? Ja, det kan godt. Og så...